Hej alle sammen, velkommen til bloggen. I dag har jeg en unboxing til jer, og så skal vi være sammen med Futte. Vi skal drenge over cykle lidt her senere. Han kommer om ikke så længe. Men først her lige en unboxing fra Kvint. Det her, det er en reklame for Kvint, og ja, de har sendt mig noget tøj. Og det første, jeg kan se her, det er sådan en hvid t-shirt her fra Champion. Super lækker. Jeg kan godt lide hvide t-shirts, det er altid lækkert. Så er der sådan en sort skjorte her fra Carhartt. Jeg skal selvfølgelig nok prøve alt tøjet bagefter. Vi ser, hvad der ellers er kommet her. Et katalog med noget af deres udvalg her, kan jeg se. Og et par lækre jeans fra Just Junkie, kan jeg se. Eggert. Og så er min nye sko kommet her, skal I bare se. Da-da. Ej, prøv lige at se, hvor fede de er, de her filer her. Rigtig fast sneakers her. Lidt linje tilbage til 90'erne her. Rigtig lækkert. Se den anden her. Lad os se, hvad der ellers er kommet. Så er der kommet en vinterjakke. Det trænger jeg virkelig til. Det er en vinterjakke fra The North Face. Super lækker, rigtig tyk. Og der skulle være rigtig, rigtig god varme den her. Jeg lægger link til alle tingene ned i beskrivelsen. Og i dag er der faktisk en rabatkode med. Hvis I skulle være interesseret i noget af det her, så er der gode penge at spare. Hvis I mangler inspiration til noget nyt tøj, så har Kvind faktisk lavet en rigtig, rigtig fed ny serie på deres YouTube-kanal. Som er sådan en outfit battle, hvor de prøver forskellige tøj. Så kan man stemme på vinderen, hvem man synes, der har det fedeste outfit og sådan noget. Det er en af de serier, jeg rigtig godt kan lide på YouTube, så holder man sig sådan lidt opdateret med, hvad der rører sig af mode derude af streetwear og sådan noget. Der er link til Kvinds YouTube-kanal nede i beskrivelsen også. Hallo? Hvem der? Hallo? Hallo? Hvad er det, Fie? Det er sådan rigtig sjældent, hva'? Så har jeg kommet ud i mit dress her, og den første her, ja, det var den her skjort fra Carhartt. Der er rigtig mange brands, de laver i flis som den her, og I kan se, det er sådan noget rigtig tykt flis. Den sidste unboxing, jeg lavede, der lavede med sådan en Champion, hvad hedder det, trøje. Også sådan noget flis her, virkelig lækkert, og specielt her til vinter, når det er lidt koldt og sådan noget, så er det meget rart med lidt varme på. Så var der den her hvide t-shirt, basic indenunder, og filerskoene her. Måske du lige kan få den appet. Fedt. Og så skal vi selvfølgelig også lige prøve den her jakke her. Kan du se? Hey. Ja. Modmand. Jeg skulle være klar til at tage til Island igen, eller Grønland, eller hvor vi skal hen. Sydpolen, Nordpolen. Nej, Sydpolen. Nej, den er lækker, mand. The North Face, de laver bare noget af de fedeste jakker. De er varme, og de er også sådan åndbar og sådan noget. Og lad os se, om de passer med lynlåsen også her. Ej, nej. Og så lige to lommer der. Ekstra lommen der. Er der inderlommer? Det er der ikke. Det gør egentlig heller ikke så meget. Og så har den selvfølgelig den her klassiske hue også. Rigtig Vestegn-zone der. Vi matcher faktisk, jeg har den. Du har også rød der. Vi stod lige og tænkte på, om det var samme model, men det er ikke samme model, du har. Men det er meget, minder meget om. Ja, din er noget tykkere. Hvad laver du? Jeg har haft syg hoste. Det er faktisk også derfor, jeg ikke har blogget særlig meget på det seneste, for jeg har været rigtig syg. Og Men for første gang i nat, så sov jeg faktisk sindssygt godt. Jeg fik sådan noget hostesaft der. Fordi jeg bare hoster hele natten, lige snart jeg kommer ned og ligger. Åh, oh, det klister, man. Ja, det er sådan en rigtig klister sag. Ej. Oh, ninja. Det er så cute, når du... Hvad har du med? Sweet potato fries. To poser til cheese-tops og 7 i hver. Boksen med 18 i stedet for? Ja, det er fint. En cheeseburger. Det er til mig. Jenkins er altså det til mig. Vil du også have? En boks. Så kan vi lige dele sådan en. Indbygget holder i til dine tops. Det er fandme smart, det der. Så vi holder. Men jeg skal have badebukser på, hvis ja, vi skal i vand. De her er så grimme. Har du også nogle badebukser, sådan nogle rigtige konkurrencebukser? Ja, ja. Og du svømmer hurtigt? Ja, ja, okay. Mænd, som har sådan... Nej, det er også derfor, du ikke skal have sådan nogle Så er lige sådan et par de her fodbold t-shirt. Kan du bruge det? Kan du, så er du rigtig sportsklar. Sportsmand. Du må hygge. Kom godt hjem til Frederikssund. Jo, tak. Ja. Hils Max. Du har du gemt en cheeseburger til ham. Ses. Hej.
Så er det dagen efter. Jeg er på vej til København. Jeg skal til møde med Atlantis Rejser. Så jer, der har fulgt min kanal et stykke tid, så ved I måske, at jeg har arbejdet for Atlantis Rejser en del år. Så ja, i dag skal jeg til møde. Jeg skal måske til Egypten her i næste uge. Jeg kender ikke helt detaljerne omkring det endnu, men det er det, jeg skal ind og høre i dag. Så det er jeg lidt spændt på. Så har jeg været til møde med Atlantis, og ja, jeg skal afsted på søndag. Jeg skal filme cirka 15 hoteller eller sådan noget. Så der bliver jeg godt drøn på den næste stykke tid. Det er virkelig lækkert. Jeg har virkelig savnet noget arbejde sydpå, så bliver det rigtig godt at komme afsted. Og i den forbindelse kommer jeg selvfølgelig også til at lave en masse vlogs dernede, for jeg tænker at vlogge sådan hver anden dag, så jeg også kan følge med i, ja, hvordan det er dernede. Fordi der kommer til at være nogle ret fede aktiviteter. Vi skal blandt andet filme nogle nye hoteller dernede, som er sådan nogle sports resorts, hvor de har en masse fede aktiviteter og sådan noget. Så det glæder jeg mig rigtig meget til. Har du lige fået dig en ny soveplads derinde? Hva? Det kan du godt herinde. Du synes, jeg skal have kattehår på alt mit tøj? Ja, ja. Han kravler simpelthen ind af den her lille sprække, og så kan man komme sådan ind der. Det er typisk katte. Katte kan godt lide noget, hvor de kan gemme sig og sådan noget. Så det får han bare lov til. Det er hyggeligt nok. Så har jeg lige fået min liste her, der kan I se alle de hoteller, som jeg skal filme. Det er meget rart lige med en oversigt. Jeg får altid lige en oversigt, så jeg kan se de steder, jeg skal hen. Og ja, hvis I har set min vlog fra, ja, hvad er det, et år siden nu, så kan I måske huske Saki, som er sådan min gode ven dernede. Og også medarbejder for Atlantis Rejser, der kommer til at køre mig rundt på de her forskellige hoteller og hjælper mig sådan lidt med det praktiske og sådan noget. Så jeg har alligevel lavet nogle dronebatterier op her. Forhåbentlig kan jeg have min drone med til Egypten den her gang. Det ser det faktisk ud, som om jeg godt kan, at de søger en særlig tilladelse. Så ja, hvis man er turist og tager til Egypten, lad være med at tage drone med. Det går virkelig galt, man kan komme galt afsted med det, fordi der er nogle ret strikse regler og sådan noget. Det vil i så fald være første gang, jeg kommer til at flyve drone i Egypten, så jeg krydser fingre. Jeg sidder lige og forelsker mig det nye GoPro 8. Jeg bliver simpelthen nødt til at have det. Der kommer noget, der hedder Hypersmooth på det nye version 2. Jeg hidtil har jeg ikke været så meget til at vlogge på GoPro, fordi lyden er så dårlig. Men nu er der kommet sådan en ekstern mikrofon, man kan sætte på ude på siden af sit GoPro, så man kan få rigtig, rigtig god høj kvalitet i lyden. Den er ikke udkommet nu, den kommer cirka næste måned og koster omkring 700 kroner, så får man altså crisp lyd. Udover det, så kan man faktisk også sætte sådan et lille ekstra display på her, så man får en, ja, kan se sig selv, når man filmer. Så det bliver lige pludselig et seriøst vloggingkamera, så det kommer jeg helt sikkert til at købe her om en måneds tid. Så er der sikkert nogen, der spørger, jamen du har allerede et vloggingkamera. Ja, det er rigtigt, men jeg har ikke et lille vloggingkamera til, ja, situationer, hvor jeg måske cykler eller står på skateboard. Når jeg står på min skateboard, så er jeg ikke meget for at køre rundt med mit A7. Det koster altså, ja, 20.000 med objektiv og mikrofon og sådan noget. Hvis jeg taber det, så er der altså mange penge, der går i stykker. Og GoPro, de er også lavet sådan, så de kan godt tåle nogle knups, og jeg kan også se, at man kan få sådan en frame til den, som beskytter. Det kan man godt nok også til sådan en kamera som det her, men det er noget mere robust et GoPro. Jeg har stadig min verdens stærkeste vingummibams her. Jeg har ikke ramt 50.000 endnu. Jeg mangler sådan noget 400. Så husk lige at sige til vennerne, de skal huske at gå ind og sub. Jeg håber da lige, at jeg kan nå at spise den her, inden jeg skal til Egypten, så jeg ikke dør dernede. Jeg vil hellere dø herhjemme. Der er bedre hospitalsvæsen. Så husk endelig at gå ind og sub, og jeg siger til vennerne derude, at nu er jeg altså lige ved at ramme 50.000. Så har jeg fået købt mig en harddisk til turen. Der er en del af jer, der spørger mit udstyr. Så ja, det er lidt for nørderne her til sidst. Jeg køber altid den her type harddisk, fordi at, ja, den kan tåle, at man taber den på jorden. Den hedder LaCie-modellen. Og ja, fra en meters højde kan den tåle et slag, og ellers er den vandtæt. Så det er virkelig en robust harddisk, som jeg egentlig altid har brugt, og den bliver også brugt i, ja, i tv-branchen og sådan noget, fordi den er så robust. Har man optaget en masse, så er det selvfølgelig vigtigt at beskytte. Og den her, den er på, hvad, 4 terabyte, og den ligger til omkring en 1200 kroner. Så det er virkelig alle pengene værd, hvis man gerne vil have noget god kvalitet. Men ja, jeg vil efterhånden snart runde vloggen af. Jeg har fået forberedt en masse ting i dag. Jeg har fået, ja, bestilt harddisk der, og så har, ja, jeg har lige noget flybillet og forskellige planlægning af turen har vi lige sådan fået på plads. Så det går der rigtig, rigtig meget tid med. Og ja, jeg vil også lige sige til jer, hvis I har nogle ønsker i forhold til ting, jeg skal lave i Egypten, så vil jeg meget gerne sige til, fordi jeg kommer til at have en del fridag dernede. Og der får jeg mulighed for at lave en masse forskellige aktiviteter. Så hvis der er et eller andet, I synes, der kunne være sjovt, dykning eller, ja, bungee jump eller hvad som helst, jamen så skriv lige ned i kommentarfeltet. En anden god nyhed, det er, at jeg faktisk har fået en manager nu, som skal hjælpe mig med at promovere min kanal, så jeg forhåbentlig kan lave noget federe indhold til jer. Det er faktisk noget, jeg har søgt et stykke tid, så det er rigtig rart, at det er kommet på plads.
Men ja, jeg vil efterhånden runde vloggen af. Jeg regner lige med at vlogge en enkelt gang også inden Egypten-turen. Og ellers så håber jeg, I vil følge med i Egypten. Der kommer cirka ja, en 7-8 vlogs eller sådan noget, regner jeg med. Husk at give videoen et like, og husk at sub. Sig til jeres venner, vi skal lige op på de her 50.000, så jeg forhåbentlig kan lave den her sub-special, inden jeg tager afsted. Indtil vi ses igen, ha' det rigtig godt. Hej!